Hej og velkommen til den lille demonstration af vores produkt. Vi har lavet en løsning til en fysioterapeutklinik. Kunden han ønskede sig et program, som man kunne bruge til at sende beskeder og håndtere anden kommunikation med sine patienter. Vi har så valgt at lave 2 programmer, så det her du ser her, det er det vi kalder for en desktop app. Den er lavet i JavaFX, og tanken med den er, at du skal bruge den på en computer. Den snakker sammen med en anden app, som er en Android-app, som vi vil vise i en separat video, men det er så den, som patienten bruger. Så den her video, der vil vi se det hele fra behandlerens synspunkt. Og jeg vil vise jer, hvilke funktioner, der er implementeret indtil videre, og hvilke funktioner, der vil blive implementeret senere, frem mod eksamen. Så det første, jeg gør, det er at selvfølgelig indtaste mine login-oplysninger her, og så kan jeg logge ind. Jeg trykker på login. Vi kan se, at jeg er nu logget ind som Sigurd Oswaldsson, og min e-mail er sigurdo@gmail.com, og jeg har ikke noget billede. Vores app, den drejer sig ligesom om de her 3 hovedfunktionaliteter, hvor vi har beskeder, booking og træningsprogram. Indtil videre er det kun beskeder, der er færdigt implementeret, og vi er frem mod eksamen arbejder på booking og træningsprogram. Så har vi de her andre underfunktioner, som jeg vil vise lige kort. Vi har en, der hedder brugerindstillinger. Hvis jeg trykker på den, så kommer jeg herind på brugerens profil. Der vil komme en måde at uploade et profilbilleder på. Det er der ikke lige nu. Hvis jeg trykker på den, sker der ikke noget. Man kan ikke skifte password endnu. Man kan dog godt slette brugeren. Det vil jeg så ikke gøre, fordi jeg skal bruge ham til den her demonstration. Men det kunne jeg gøre, hvis jeg indtaster mit password her. Jeg går tilbage, enten ved at trykke på tilbage, eller bruge den her menubar heroppe, hvor jeg også kan logge ud. Så vil jeg gå til hovedmenuen. Og så vil jeg vise jer patientregisteret. Herinde kan man se alle de patienter, der på nuværende tidspunkt er tilknyttet programmet. Og så hvad man kan gøre med dem. Jeg vil allerførst vise jer opret patient, så jeg trykker på opret patient. Herinde, der kan man så oprette nye brugere, og man kan vælge, at de skal være behandlere eller ej ved at trykke her. Lad os forestille os, at jeg er jo fysioterapeut, så jeg har nok startet et nyt forløb. Og lad os sige, at det var en patient, som ikke selv kunne finde ud af at oprette brugere. Det kan de godt, men lad os sige, at i det her tilfælde skal oprette ham. Så lad os sige, at han hedder Vagn Larsen. Så har han nogle oplysninger her. Vi kan bruge en e-mail og et password, som så også skal gentages. Vi kan lige se på, hvis jeg skriver forkert, hvad den så siger. Han er selvfølgelig ikke behandler, så jeg trykker ikke her. Og så siger den, passwordet matcher ikke. Vi har fejlhåndtering på alle de her ting. Men lad os skrive 2 passwords, der matcher, og se, hvad der sker. Så er brugeren så blevet oprettet. Så kan jeg lukke det her vindue. Hvis jeg så åbner patientregisteret igen, så kan vi se, at nu er brugeren blevet oprettet her. Vagn Larsen har en e-mail osv. Det jeg så kan gøre med ham, det er, at jeg kan vælge at tilknytte ham behandler. Vi kan se, at de andre patienter her, de har lavet behandler tilknyttet, Anders Jensen og Sigurd Oswaldsson. Så hvis jeg gerne vil være behandler på ham her, så kan jeg jo gå ind her og vælge mig som behandler og trykke tilknyttet behandler. Så får jeg lige at vide, at han er tilknyttet. Og vi kan se, at nu optræder Sigurd Oswaldsson her. Så vil jeg lukke det her vindue og vise jer besked-funktionaliteten. Jeg trykker på beskeder. Herinde, der kan vi se alle de samtaler, jeg har i øjeblikket. Lige nu har jeg kun en med Camilla Krohn, som har sendt mig en besked. Den skal jeg nok svare på et tidspunkt, men det bliver ikke lige nu. Jeg vælger alligevel i stedet at starte en ny samtale med min nye patient, med Vagn Larsen. Lad os sige, at Vagn Larsen han har nogle problemer med ryggen, så han vil gerne have nogle øvelser mod det. Så lad os give den her samtale emnet træningsprogram mod dine rygsmerter. Vi starter samtalen. Så kan jeg gå ind på den. Den er tom, for der ikke blevet sendt nogen beskeder endnu. Men jeg kan så sende en besked hernede. Hej Vagn. Jeg har oprettet et træningsprogram til dig. Du kan finde det i appen. Jeg trykker på send, så kommer den op her med det samme.
Den vil også komme op på hans app. Begge apps opdateres live. Så hvis han står med den i hånden, vil han få besked med det samme. Vi kan også se her, hvornår den er sendt. Der står dato her i tidspunkt. Jeg vil gå tilbage til hovedmenuen. Så sagde jeg godt nok, at træningsprogrammet ikke er implementeret endnu, og det er heller ikke færdigt, men vi har leget lidt med det. Og eftersom jeg har besluttet mig for at tildele ham et program, så kan jeg lige så godt lige vise, hvordan det ser ud. Der kan vi se alle patienterne. Så jeg vælger Vagn Larsen. Jeg vælger en kategori for det træningsprogram, jeg nu engang vil give ham. Der er lidt forskellige. Jeg tror, vi tager rygproblemer, eftersom det var hans problem. Lige nu er der så kun én øvelse herinde. Så den vælger vi. Og nu kan man se, at det her det er hans nuværende program. Jeg kan også fjerne øvelsen igen. Og så har det ikke noget program. Så skal jeg så lige ind og vælge den igen, tror jeg. Sådan her, hvis den skal det igen. Og så kan jeg trykke bekræft, når jeg er færdig. Det sidste, jeg vil vise jer, det er slet patient herinde i patientregistret. Lad os sige, at jeg nu er færdig med at behandle den her patient. Han var ikke patient hos mig mere. Der er ikke nogen grund til, at hans informationer ligger og fylder i databasen, i hvert fald ikke efter 5 år. Så ja, af en eller anden grund har jeg behov for at slette ham igen, så det kan jeg selvfølgelig. Vi kan se at hans navn her, Vagn Larsen, det er markeret med rødt, fordi nu sker der noget, som kan have indflydelse på altså alvorlige konsekvenser for mit forløb fremover. Så jeg skal indtaste hans e-mail. Som behandler, der har man ikke adgang til, eller har man altså ikke som nogen, fordi vi hasher passwords. Så du kan ikke få adgang til brugernes passwords, men til gengæld så har du som behandler adgang til andre informationer, som deres navn og e-mail. Der vil også komme andre informationer omkring patienten, inden vi er klar til at lancere produktet. Men jeg skal bare indtaste hans e-mail her. Det var vagnl@gmail.com. Lad os lige prøve at taste den forkert. Bare for sjov, se hvad den siger. Så kan jeg jo gentage den hernede. Bekræft. Så får jeg at vide, at det var den forkerte e-mail. Det er altså ikke den e-mail, han er registreret med. Hvis jeg prøver at taste rigtigt her, så kan jeg prøve at lade den her gentage e-mail være forkert. Og så lad os prøve at sige bekræft. Så får jeg at vide, at de to e-mail matcher ikke. Så det er så vigtigt, at jeg også sørger for, at de er ens. Vi prøver igen bekræft. Så får jeg at vide, at patientens bruger er slettet. Jeg kan lukke vinduet. Det her vindue opdaterer ikke live lige nu, men hvis jeg lukker det og åbner patientregistret igen, så kan vi se, at han er blevet slettet. Og det var sådan set alle de funktionaliteter, der er implementeret i programmet indtil videre. Så sidst jeg vil gøre er at logge ud, og så vil jeg sige tak, fordi I kiggede med.